Vi arbejder med isætning af døre og vinduer. Kan du komme ud for tunge løft og belastende arbejdsstillinger? Og du kan akut komme til skade ved løft, hvis du løfter på tunge vinduer og døre. Planlæg opgaven i fællesskab og sørg for at bruge egnede tekniske hjælpemidler til både transport og montagen, inden I skal håndtere tunge vinduer og døre. Virksomheden og de ansatte har begge et ansvar for, at det, der er aftalt ved planlægningen, bliver overholdt. Vinduer kan monteres på mange måder. For eksempel kan tunge partier monteres med kran eller teleskoplæser. Der må ikke hejses hen over personer. På denne byggeplads er de nye vinduer blevet kranet op på stilladset. Vinduerne skal leveres så tæt på montagestedet som muligt. De skal være vendt rigtigt, så de ikke skal løftes, bæres eller vendes manuelt. Gør leverandøren opmærksom på det. Der findes mange forskellige tekniske hjælpemidler. Derfor skal du altid vurdere, hvilket hjælpemiddel, der er bedst egnet til den konkrete opgave. Her er det valgt at bruge en smartlift med sugekopper til transport og montage af vinduet. Hold afstand til løftegrader eller smartliften. Uanset typen af hjælpemidler, skal adgangsvejene være i orden, og transportveje skal holdes jævne, ryddelige og stabile. Arbejd sikkert og have en god dag. Du kan se mere på bfa.ba.dk, hvor der er branchevejledninger, og på byggergo.dk, hvor du finder oplysninger om de mange tekniske hjælpemidler.